Hvad er det, der er ingen ben i overhovedet. Jeg tager ind på en fald, springer. Hvad siger du? Jeg tager ind på en fald, fordi jeg hoster om natten. Den der skinke der, den er 5 år gammel. Hvorfor jeg kan? Det smager fantastisk. Den tør. Det smager mega godt. Prøv at smage den. Jeg ved ikke det samme. Flamberet laks med